Når du arbejder i Rebild Kommune, er der en række IT-regler, der skal overholdes. Både for at beskytte følsomme oplysninger om borgerne, men også for din egen skyld. Lad os lige løbe igennem de vigtigste regler for en sikkerheds skyld. Tavshedspligt. Som medarbejder i Rebild Kommune har du tavshedspligt. De personfølsomme og fortrolige oplysninger, du får kendskab til gennem dit arbejde, må du under ingen omstændigheder dele med uvedkommende. Og det gælder altså både under og efter din ansættelse. Adgangskoder er fortrolige. Alle medarbejdere skal have sin egen bruger-ID og adgangskode for at få adgang til kommunens IT-systemer. Det er med til at beskytte følsomme oplysninger om borgerne. Selvom flere medarbejdere arbejder med de samme sager, skal de stadig logge på med hver deres bruger-ID og adgangskode. Adgangskoderne er personlige, og du må aldrig give dem videre til andre. Heller ikke lige til en kollega eller til en hjælpsom IT-supporter. Undgå at have en seddel med din adgangskode liggende. Husk den udenad, eller gem den godt. Hvis du har mistanke om, at andre har set din adgangskode, skal du ændre den med det samme. Og hvis du har mistanke om, at adgangskoden er blevet misbrugt, skal du straks kontakte Helpdesk på telefon 90 90. Brug sikre mailtjenester. Når du skal sende fortrolige eller følsomme oplysninger til borgere og eksterne samarbejdspartnere, skal det altid være krypteret. Enten med digital post, f.eks. Doktormail, eller sikker post. Brug aldrig din arbejdsmail til den slags. Gem data og dokumenter forsvarligt. Data og dokumenter med personfølsomme oplysninger skal altid opbevares enten i SB-SYS eller i fagsystemer. På den måde bliver der automatisk taget backup-kopier, og du risikerer ikke at miste det hele, selvom PC'en skulle gå ned eller forsvinde. Hvis det handler om følsomme og fortrolige oplysninger, må du aldrig gemme dem lokalt på computerens C-drev, i Dropbox eller på bærbare medier som f.eks. USB-nøgler eller lignende. Opslag i fagsystemer. Det er vigtigt, at du kun slår op i fagsystemer, hvis det er i forbindelse med dine egne arbejdsopgaver. Du må f.eks. ikke lave opslag på dine venners eller families oplysninger. Alt, hvad der sker på kommunens fagsystemer, bliver registreret og kan senere hentes frem, hvis der er sket misbrug. Som medarbejdere i Rebild Kommune har vi alle et ansvar for at passe på borgernes og kommunens data. Det er en vigtig del af jobbet at overholde IT-sikkerhedsreglerne. Så tænk dig ekstra godt om, for en sikkerheds skyld. Filmen er udarbejdet for Rebild Kommune i samarbejde med Fællescenter Økonomi og IT.